Optage her. Ja, Sådan der. super. Jamen, tak fordi I kommer og var med i dag. I dag der er det Sines tur til at fortælle om analyseværktøjet på webplatformen. Og så kommer lige de sædvanlige disclaimers, vi skal komme med inden hver launch. Det bliver optaget. Det er kun Sine og mig, der bliver optaget. Det kommer ud at ligge på vores side, sådan at I kan gense det, og eventuelt dele et link med en kollega, som kunne have glæde af det også. Lounges, de er ikke kursusser, eller det er ikke konsulenthjælp. Så vi tager sådan nogle ret generelle emner, og sådan noget, der kan ramme så mange som muligt. Så hvis det, vi viser, ikke afspejler jeres firmas opsætning, eller den form for data, I har, så er det derfor. Det er en anonym database. Hvis I har spørgsmål undervejs, så bare skriv dem. Jeg vil gøre mit bedste for at svare, men hvis det er noget, der er kompliceret eller lidt langhåret at svare på, så bliver jeg nødt til at tage det bagefter. Men som sædvanligt, så får I spørgsmål og svar ud på den mail, som kommer bagefter. Og det var vist det for dig, fra mig, mener jeg. Jeg slukker kamera og mikrofon nu, og så giver jeg pinden videre til Sine. Tak for det, Lene. Dejligt, og tak til jer, fordi I deltager på denne måneds launch. I dag der vil jeg som sagt fortælle om webplatformen. Jeg sørger lige for at fjerne Lene helt her, hvis jeg kan det. Sådan der, jeg håber I kan se mig. Jeg vil fortælle om analyseværktøjet på webplatformen i dag. Først så forklarer jeg lige hurtigt, hvad det egentlig er, og så vil jeg dykke ned i selve analyseværktøjet på min ekstra skærm herovre. Det er derfor, jeg kigger lidt til siden. Og så vil jeg vise lidt eksempler og gennemgå det, så I kan få lidt praktisk viden og rundvisning i det. Men først og fremmest vil jeg lige kort fortælle, hvad analyseværktøjet egentlig er. Det er simpelthen et værktøj, som kan danne lige præcis de analyser ud fra specifikke datalister, som I har behov for at se, og som du kunne have lyst til at se som bruger. Analyserne de bliver ligesom dannet ud fra specielle dimensioner, som du helt selv vælger inde i værktøjet. Og ja, så danner det ligesom den her analyse, så det er lige præcis skræddersyet til det, du har behov for at se. Man kan næsten kalde det sådan lidt en slags report builder af en art. Bruger man det rigtigt, så kan man simpelthen få besvaret et hav af spørgsmål. Man skal bare lige finde ud af, hvordan man bruger de her grupperinger, sorteringer og filtreringer. Men det er jo selvfølgelig derfor, vi er her i dag. Og det er det, jeg vil forklare jer og vise jer, hvordan man gør. Jeg vil lige sige, at I påvirker altså ikke noget af den data, I kigger på inde i analyseværktøjet. Så det er egentlig bare med at give den gas og prøve lidt forskelligt derinde, og så se, om I kan danne de analyser, I har behov for at se. Ja, jeg tænker egentlig, at jeg vil dele min skærm. Jeg håber, du har en lille forklaring på det. Som sagt, så har jeg to skærme, så jeg kigger altså lidt den anden vej. Jeg håber, jeg deler, ellers må Lene lige give lyd. Yes. Nå, det er vores webplatform, som I jo kender den efterhånden herinde. Som Lene så fint fortalte, så er det jo en fiktiv database med fiktiv data. Jeg er vores fiktive medarbejder, Torkel Eriksson, som I kan se her øverst til højre. Det er ham, vi som regel bruger. Så det er, som det plejer. For jer, der kender det, som de fleste nok gør efterhånden, så kan vi se de her sites ude i venstre menu. Der er der et medarbejdersite, projektsite og selskabssite. Og analyseværktøjet findes egentlig på alle sites, altså i alle de her tre sites, på forskellige måder. Så i medarbejdersitet, der ligger analyseværktøjet i det, der hedder forbrug. Og det handler simpelthen om hver enkelt medarbejders forbrug, så den enkelte medarbejder kan logge ind og danne nogle analyser på baggrund af medarbejderens eget forbrug. Og det er derfor, det hedder forbrug og ikke analyse. Så det er egentlig noget, alle medarbejdere egentlig har adgang til, som har webplatformen selvfølgelig. I projektsitet, der har det jo noget med projekterne at gøre, noget med delsagerne at gøre. Så der kan I finde det inde under analyse. Så her kigger vi altså på hver enkelt delsag eller sag, og jeg skal nok vise jer det lige om lidt. Så der er vi lige et skridt højere.
Hvis man så går ned i selskabssitet og går ind i analyse her, så har det jo altså noget med hele virksomheden at gøre. Så man starter ligesom ned på den enkelte medarbejder, der kan man analysere på forbrug. Så kan man en tand højere, så kigger vi på projektet eller på delsagerne. Og man kan altså også bruge analyseværktøjet på helt overordnet plan, altså på selskabsniveau. Jeg tænker, i dag så arbejder vi i projekt og i analyse. Og så kommer vi herind. Måske. Sådan der. Jeg har efterhånden vist webplatformen et par gange før, men jeg vil lige hurtigt vise den her menu. I kender den nok. Det er en menu, der kommer. Den er overalt på webplatformen, og den viser lidt forskellige ting. Man kan se herinde i analyseværktøjet, så er der altså fokus på delsager, der står øverst her. Så her kan man altså vælge den delsag, man vil analysere på, og så kan man klappe den sammen. Så jeg vælger for eksempel Odins øje. Det er en delsag, vi har på sagen, der hedder Vikingekvarteret. Og så klapper jeg den sammen. Her kan jeg altså analysere på lige præcis den her specifikke delsag. Og det kan I også se her øverst, så kan man se, hvad det er for en delsag, man er inde at kigge på. Det her, det er analyseværktøjet. Så vil jeg lige hurtigt fortælle, at når vi så har valgt, hvad for et site vi vil analysere på, altså om det er på medarbejderforbrug, projekt eller på selskabsniveau, så kan man vælge, hvad det er for en dataliste, vi skal analysere på. Her er jeg nu inde på planlagte timer. Det er altså fremtiden. Hvad er det, der er planlagt på lige præcis den her delsag? Man kan også gå videre til forbrugte timer. Det er som sagt fortiden, altså hvad der er allerede forbrugt på den her delsag. Så er det den dataliste, vi kigger på. Man kan også gå videre og kigge på underrådgivere, samarbejdspartnere, omkostninger eller fakturaer. Alt sammen i forhold til den her specifikke delsag, som vi har valgt. Hvis vi kigger hernede på forbrugte eller på selve analyseværktøjet, og nu er jeg inde under forbrugte timer, så er der tre punkter her. Og det er egentlig de her tre, som udgør analyseværktøjet. Det er grupperingerne, sorteringerne og filtreringerne. Det vil jeg lige kort fortælle, hvad det egentlig er. For man skal lige have tungen lige i munden, når man arbejder med dem. Grupperinger, altså den første, det er simpelthen muligheden. Det er det, du skal vælge for at samle den dataliste, der er i en specifik gruppe. Så du kan altså sortere for eksempel på baggrund af et år, så bliver det grupperet i årene. Det er lidt svært at forklare, men jeg håber, det giver mening. Sorteringerne, det er så den rækkefølge, grupperingerne bliver vist. Altså den måde, hvor du vil vise det, ud fra hvilke parametre du vil vise rækkefølgen. Og til sidst, så kan du altså filtrere den sidste ligesom, aspekt og dimension, du ligger oven på analysen. Så kan du simpelthen vælge, ikke mindst hvad for en filtrering, det udsnit af for eksempel timerne, som du vil basere din analyse på. Jeg skal nok vise det lige om 2 sekunder, så kan det være lidt nemmere. Så du kan altså vælge en gruppering, altså hvordan du vil gruppere dit datasæt. Så kan du vælge rækkefølgen, du vil se dit datasæt. Og så kan du lægge en filtrering ovenpå, som giver det ekstra niveau af den her analyse. Jeg tænker, at vi skal have et eksempel, fordi så gør det lidt mere håndgribeligt. Så nu vil jeg for eksempel gerne have besvaret det her spørgsmål, som er, jeg vil gerne vide, hvordan timeforbruget på en specifik delsag fordeler sig på mine medarbejdere. Her har jeg så valgt, ja, det her så med en specifik delsag at gøre, fordi jeg vil gerne kende timeforbruget på mine medarbejdere ind på en specifik delsag. Så jeg vælger projekt, analyse, hvor jeg er herinde, og så finder jeg så den delsag. Der har jeg så valgt Odins øje. Så vil jeg så gruppere på medarbejdernavn, for jeg vil gerne vide, hvordan timerne fordeler sig. Mine forbrugte timer, vil jeg mærke. Og så vil jeg sortere efter timer. Og jeg filtrerer simpelthen på alle. Og så kan vi se hernede, der kommer alle mine medarbejdere, de bliver simpelthen listet op. Og så kan vi se, hvordan timerne egentlig har fordelt sig på hver enkelt medarbejder, de forbrugte timer. Man kan folde ud ved at trykke på plusset, og så kan man få
Ja, der var den. Så kan man få en lang liste af, hvordan Frank Sørensen lige præcis har arbejdet. Altså hvad dato han har udført, udfyldt sin timeseddel. Det er jo selvfølgelig på den her delsag, som vi har valgt. Og så antal timer, kostprisen og kost i alt. Der er lidt flere herovre. Så man kan få en hel masse forskellige informationer lige her. Det kunne godt være, at jeg måske egentlig gerne kun vil se timerne, der er blevet afleveret i et specielt periode. For eksempel det sidste halve år af 2021. Lige nu har jeg valgt en filtrering, der hedder forbrugsdato alle. Hvis jeg nu klikker på den, den er som oftest forudfyldt, så åbner den her sig op, det her lille valgmulighed. Der kan jeg så vælge 2021, sidste halve år, hvis jeg er interesseret i det. Og så skete der jo noget med timerne herover, fordi lige nu kigger jeg så kun på det, der er sket det sidste halve år af 2021. Det kunne også godt være, at jeg faktisk gerne vil se, hvordan timerne fordeler sig hele 2020 og hele 2021. Ikke alt andet. Så klikker jeg igen, så vælger jeg den her, der er en lille skyder hernede, vælg flere år. Og så vælger jeg 2021, 2020, og så trykker jeg lige på 2022, så bliver den fjernet. Og så siger jeg hele året. Og så er det ligesom en filtrering, der kommer ovenpå. Det kan jo også godt være, at jeg ved, Frank Sørensens timer, de skal afskrives. Jeg vil se alle timer på nær Frank Sørensens timer, fordi jeg ved, at der er den ene eller den anden årsag, så skal jeg afskrive alle hans timer. Så kan jeg vælge en filtrering mere. I noget valg, medarbejdernavn. Og så kommer den her frem. Og her kan du så vælge alle, altså i lige med, vælge den. Jeg kan også trykke her på drop-down og sige ikke. Det betyder altså alle på nær Frank Sørensen, vælger jeg så. Og så forsvinder Frank fra listen. Det vil altså sige, at jeg kan se alle mine medarbejdere, deres timer i den valgte periode her på filtreringen. Alle på nær Frank Sørensen, fordi jeg ved, at hans timer de skal alligevel afskrives. Så har du en analyse her. Det kan også godt være, at jeg egentlig gerne vil se det i en form for diagram i stedet for. Det kan man gøre op i visning. Vi har nemlig lidt forskellige visningsmuligheder. Lige nu vises det som data i en dataliste. Ved at trykke på den her drop-down, der er der tre forskellige muligheder. Diagram eller tabel. Jeg vil egentlig gerne se de her timer i diagramformat. Og så kan vi se det her. Og her kan man jo passende se, at det er Thorgild, Naja, Ole og Rune. Og hvis I lige holder musen over, så kan man altså se, at 27% det er altså Thorgilds timer. Hvis jeg nu ikke vil have procent, så hvis jeg faktisk gerne vil se de absolute tal, altså de helt nøjagtige timeantal, Thorgild har arbejdet, så heroppe ved siden af visningen, der er der et procent, og så er der sådan 1, 2, 3. Ved at trykke på det her 1, 2, 3, så får I altså det absolute tal ved siden af. Så er det ikke procentuelt længere. Det er et super godt værktøj. Det kan også være, at jeg gerne bare vil se alle timerne igen. Jeg vil gerne have Frank Sørensen med, og jeg vil faktisk bare se alle timer nogensinde afleveret på den her sag. Så kan jeg bare trykke rød hernede. Og så kan vi se det her. Det er så alle timer, der nogensinde er afleveret, inklusiv Frank Sørensen, som diagram. Så I kan se, at selve analyseværktøjet, det bliver altså opdateret in real time, lige så snart I vælger eller fravælger en filtrering, gruppering, sortering, visningstype, så bliver den altså opdateret med det samme. Yes. Og så vil jeg også lige nævne, at man selvfølgelig kan downloade datalisten og analysen ved at trykke download. Jeg vil gerne lige vise et eksempel mere. Det kunne være, at jeg gerne vil vide, hvordan vores fakturering egentlig har udviklet sig måned for måned over de sidste 2 år. Og det er altså al fakturering i hele virksomheden. Hvordan har det egentlig udviklet sig over de sidste 2 år? Det har jo noget med selskabet at gøre. Ikke den specifikke sag eller delsag. Så der går jeg ind i selskab og ind i analyse. Hvis I husker, som jeg nævnte, så har det jo noget med virksomheden, altså hele selskabet at gøre. Her er der, som jeg også viste før, nogle faner, så man kan vælge, hvad der egentlig er for nogle hvad for en dataliste, vi vil tage udgangspunkt i det her analyseværktøj.
Jeg er interesseret i at se fakturaer for hele virksomheden, så jeg går selvfølgelig over i den fane, der hedder fakturaer herover. Og ellers ligner det, det vi kiggede på før. Her, det tager lige lidt tid, for det er alle fakturaer i virksomheden nogensinde. her vil jeg så vælge gruppering. Jeg er jo interesseret i at gruppere det efter år, så jeg vælger selvfølgelig år. Men jeg er også interesseret i at se udviklingen måned for måned. Så der vælger jeg altså også måneder. Man kan vælge op til 3 grupperinger. Og så kan I se listen her. At i 2016, måned for måned, der fakturerede vi for så meget. Så der kan vi simpelthen se en udvikling. Ved at scrolle ned, så kan vi se årene, de ændrer sig herovre. Man kan ligesom før også folde ud ved at trykke på plus. Nå, der var ikke så mange der, men yes, så vil jeg jo rigtig gerne se udviklingen de sidste 2 år, så hele år, så vi tager 2020 og 2021. Så lidt ligesom vi gjorde før, så trykker vi altså på filtrering, faktureringsdatoen. Så vælger vi flere år, vi vælger 2020 og 2021, og fravælger 2022, og så trykker vi på hele året. Og så kan vi se det lige her, 2020 og 2021 som en dataliste. Jeg synes, det er lidt uoverskueligt, så jeg vil egentlig rigtig gerne have det set som en tabel eller en krydstabulering. Og det er jo en af vores visninger herop, tabel. Så der vælger jeg simpelthen faktureret eksklusiv moms. Det er også lidt uoverskueligt her, fordi den har simpelthen valgt at tage årene først, og så, eller hvad hedder det, lodret, og månederne vandret. Der er et par pile heroppe ved grupperingerne, hvor man simpelthen bare lige ved at trykke på dem, lige flipper dem en gang. Og jeg kan lige trække for at gøre det lidt mere overskueligt visuelt her. Og så kan vi simpelthen se udviklingen, hvordan det egentlig står til her. Det er det totale beløb, der står herovre til højre. Så på den måde kan vi se, hvordan fakturering har udviklet sig fra 2020 hele året til 2021 hernede. Og så står det totale også nederst. Det kan være, at jeg ved, at der simpelthen er en sag. Den er så kæmpestor, så den vil jeg vil se alt faktureret på nær den her sag. Så gør vi præcis det samme, som vi gjorde med medarbejderne før. Så vælger vi en filtrering. Så siger vi sags navn. Så vælger jeg alle på nær den her sag, som hedder... Nu skal jeg lige finde den. Vikingekvarteret. Det var den, vi kiggede på før. Og så kunne I se, jeg ved ikke, om I lader mærke til, at det ændrer sig kort her i 2021. Simpelthen fordi, at det er der, vi har arbejdet på sagen. Undskyld. Så det er også en god måde, hvis man ligesom ved, at vi vil se det hele lige på nær, den og den og den. Man kan godt vælge flere. Ja, det var lige et eksempel mere. Og til sidst vil jeg gerne lige vise jer et sidste eksempel. Det kan nemlig være, at jeg gerne vil se, hvilke sager og hvor mange timer hver af mine medarbejdere egentlig skal arbejde de næste måneder. Rigtig mange af vores kunder, de har efterlyst et hurtigt overblik over, hvordan skal vores medarbejdere egentlig arbejde. Altså, hvilke timer er der planlagt på hvilke sager de næste par måneder. Så kan man bruge det, og om det er måneder eller år, det afhænger af, hvordan I planlægger jeres tid i jeres autopilot. Så her går vi, det er selvfølgelig også selskab. Ja, jeg skal lige være helt med. Det er planlagte timer selvfølgelig. Så det er selskab, og så er det inde på planlagte timer, fordi det er jo fremtiden. Vi vil gerne se, hvordan timerne egentlig fordeler sig på vores medarbejdere. Så grupperer vi efter måned. Så grupperer vi også efter sags navn, for vi vil gerne se, hvilke sager, altså hvor meget, men også hvilke sager vores medarbejdere skal arbejde på. Og til sidst så grupperer vi også efter medarbejdernavn. Sådan der, og så kan vi se, at i marts 2020, på lige præcis den her sag, der skal Frank arbejde 15 timer, Kirsten skal arbejde 30 timer, Louise skal arbejde 8 timer, og Lennart skal arbejde 32 timer.
så kan man altså få et nemt overblik. Ved at få det ud, så kan man så også få flere informationer. Vi kan også sortere efter medarbejdernavn. Ja. og så kan vi vise tabelvisning i timer. Lad os lige prøve at se det. Og her kan man nemlig danne sig et rigtig fint overblik, som man eventuelt kunne bruge på et mandagsmorgenmøde. Og lige sige, hvis man planlægger i uger for eksempel, hvordan skal vi egentlig arbejde her det næste stykke tid? Hvordan skal Frank arbejde? Her kan vi se måned og år. Det vil så for eksempel være uger, hvis det var det, I planlagde i. Vi kan se sagerne, vi skal arbejde på, og så kan vi se medarbejderne hernede, og det totale antal timer. Så det er en super nem og hurtig overblik over, hvordan skal hver medarbejder egentlig arbejde, hvor meget, men også på hvilke sager. Ja, jeg tror egentlig, det var det, jeg vil vise jer ved analyseværktøjet. Som I kan se, så er der jo et hav af muligheder, og det er simpelthen bare med at gå ind og prøve sig lidt frem. Som sagt, så påvirker I ikke noget af det her data, der er herinde. Så det er virkelig med at gå ind og prøve at lave nogle gode sammensætninger. Jeg vil også sige og nævne, at analyseværktøjet det udvikler sig hele tiden. Der sker rigtig mange spændende ting og sager derinde. Så hold øje med det. Og derudover så har jeg også skrevet nogle blogindlæg løbende over det sidste stykke tid, hvor man kan se, at det har udviklet sig. Og hver blogindlæg, der er der nogle gode eksempler på nogle eksempler og nogle gode spørgsmål, som man ligesom kan få svar på, hvor der også er decideret, hvad er det, du skal gruppere på, hvad for en dataliste skal du bruge, sortering, filtrering. Så det er en god måde at få lidt inspiration. Jeg skal nok linke, som Lene også sagde, til de her blogindlæg inde på mailen, som I får her, om ikke så forfærdeligt længe. Men det er bare med at kaste ud i det. Jeg tror, det var det, jeg vil sige, Lene. Vil du runde af? Det vil jeg i hvert fald rigtig gerne. Der er kommet et par gode spørgsmål i løbet af sine snak. Dem tager vi lige og giver et lidt grundigere svar og med nogle screenshots og sådan noget i den mail, der kommer ud her senere. Det er begrænset, hvad muligheder og hvad håndtag jeg har her, mens det foregår. Hvis I ikke har adgang enten til projekt- eller selskabsknappen eller medarbejderknappen, de der sites der, så kan det skyldes enten rettighederne på jeres medarbejderkort eller hvad jeres virksomhed har adgang til. Hvis der er sådan noget, der driller, så skriv til os, enten til Signe eller mig, og så skal vi nok lige prøve at finde ud af, er det ene eller det andet sted, skoen trykker, og så fortælle, hvad der skal til. Hvad skal jeg mere sige? Der kommer den der mail, der kommer blogindlæg, der kommer link til loungen, og der kommer spørgsmål og svarene med screenshots og hele multiausen. Ja. Og så her i løbet af eftermiddag, der kommer loungen ud og ligge ude på hjemmesiden, sammen med alle de andre. Så I kan gense dem eller dele, hvis der er nogen, der kunne have glæde af de her informationer. Næste lounge, det er den 28. april, og den handler om tips og tricks. Så der håber jeg, at I vil være med. Vi glæder os til at se jer. Vi bliver lige hængende et lille øjeblik for det tilfælde, at der skulle dukke et spørgsmål mere op, som ikke lige er blevet skrevet endnu. Tak for i dag. Tak fordi I ville deltage. Tak for i dag.